nu til højre eller venstre skulder. Ja, ja, ja. Man skal lære det op. Næste billede, hvor det ser ud, som han ror rigtig hårdt. Ja. Ser du godt, skal? Ja. Har du noget fast i, Annie? Ja, jeg har her om bag. Men jeg holder fint fast her, hvis jeg...